Iceland was hit by an earthquake. The fracture on the bottom of the ocean has grown. Now scientists from all parts of the world will start a joint mission to seal the fracture. We are approaching the fracture. 3, 2, 1. Det er vakkert. Hvad hedder du? Elias. Anita. Lige meget. Jeg har også fået lidt med i jeres ekspedition. Jeg har været stolt af dig. Hvordan tror du, det var blevet, hvis vi var blevet sammen? Jeg har et liv, Elias. Det er din familie. Måske dernede igen? Babylon, we have a major problem here. Jeg bliver tvunget at gå ud og se, om jeg kan nå den anden vej. Du siger, du kan mærke noget. Du føler noget lige nu. Gå ikke der. Tiden den går hurtigt ind, jeg tror. Samtidig med, hvis du stiller. Hvad drømmer du om at finde?